hedder Laura, og jeg kan rigtig godt lide YouTube. Ja, den er helt mørk, min skærm, jeg aner ikke lige hvorfor. Men ja, jeg har godt tænkt de unge mødresang, og den kommer her. Kommer det til fejl? Jeg er faktisk meget knocked up. I de unge møder kan du se mig være fucked up. Kald din mening, for jeg er totalt god. Okay, jeg kan en baby. Bare giv dem pomfrit, så som mor til over. Bliv gravid. Til en havnefest, der er en skred. Men jeg er da lige glad, nu er jeg kendt. Bips. Wow. Det må mor tage sig af. For jeg skal til fest. Ja. Så hold nu kæft og så. Bla. Der er ingen hånd for mig same, men min drøm er at blive en nejlig dame. Kan ikke nå en million. På gørne pise dem og hokke bro. Bare her, sit lille skat. Her har noget cola, så sov nu bare nat. Så måske jeg kan blive gravid til en havnfest for en skred. Men jeg er da lige glad, nu er jeg kendt. På Canada med lille Bips. Har nu for helvede gæt, wow. Det må mor tage sig af. For jeg skal til fest, ja. Så har nu kæft og sov. Bla. Det er det, jeg vil synge for jer i dag. Så hej.